Globecore udvikler nye teknologier, der har til formål at give et nyt liv til forskellige industrielle affald ved at genanvende og genvinde dem som nyttige råmaterialer. For fjerkræfarme har Globecore implementeret effektive teknologiske linjer til at desinficere fjerkrægødning, som derefter anvendes på jorden som gødning. I denne video vil vi tale om en løsning på problemet forbundet med bortskaffelse af et andet affaldsprodukt, kyllingefedt. Kyllingefedt dannes i store mængder, når fjerkræ slagtes, eller når fjerkrækarkasser udsættes for høj niveau behandling på fjerkræfarme og nogle gange ulovlig dumping, hvilket forurener vandløb og jord. Men hvis det håndteres korrekt, kan kyllingefedt finde et nyt liv. Normalt anvendes vegetabilske olier og animalske fedtstoffer som råmaterialer til biodiesel, men det er langt mere rimeligt, at sådanne produkter bruges til fødevarer. Globecore professionelle har udviklet en ny løsning, der involverer produktion af biodiesel fra kyllingefedt. Det resulterende brændstof kan bruges både på fjerkræfarme og af repræsentanter for private virksomheder, der er interesserede i at producere biodiesel fra billige råmaterialer. Globecore teknologilinje bruger en vortexlag-enhed til at udføre en transesterificeringsreaktion, hvor råmaterialet udsættes for et roterende elektromagnetisk felt, ferromagnetiske partikelpåvirkninger, ultralydsvibrationer og kavitation. Dette sikrer mikrodispergeret blanding, og transesterificering sker på få sekunder. Den resulterende blanding separeres derefter i biodiesel og glycerin, og biodiesel renses for resterende katalysator ved at løbe gennem et specielt sorbent. Outputtet er færdig biodiesel med god brændbarhed og et højt cetantal. Derfor gør brugen af Globecore-teknologier det muligt at organisere behandlingen af miljøfarligt affald fra fjerkræfarme og reducere mængden af skadelige emissioner fra motorkøretøjer ved at anvende alternative brændstoffer. En lille justering af teknologien muliggør produktion af biodiesel fra vegetabilske olier, som ikke er egnet til menneskelig konsum. Hvilke andre råmaterialer mener du kan bruges til produktion af biodiesel ved at anvende denne teknologi? Del dine versioner i kommentarfeltet. Mere information kan findes på vores hjemmeside www.globecore.com.